sige det allerede ret tidligt, at jeg håber, man vil huske, at hun forsøgte at gøre sig umage. Disse kongelige refleksioner, disse meget fine kongelige refleksioner, er vi nået til vejs ende. Vi skal sige tak til DR Symfoniorkestret og dirigent Markus Littinen. Tak til DR Pigekoret. Tak til DR Koncertkoret. Og selvfølgelig tak til alle vores mange optrædende dansere, solister og kunstnere. Festlighederne fortsætter i morgen med blandt andet folkefest på Amalienborg Slotsplads og galataffel på Christiansborg Slot. Her og nu skal vi slutte af med intet mindre end en fællessang, vi skal synge i Danmark, er jeg født af H.C. Andersen og Poul Schierbeck. Og fællessangen, den ledes af Michael Bøjsen. Der er kun tilbage at ønske deres majestæt hjerteligt tillykke med jubilæet. Deres majestæt, deres kongelige højheder, mine damer og herrer, tak for jer. Yeah.
Tillykke, Margrethe. Og der sluttede altså festforestillingen for dronningen med både sang og hilsen fra rytteriet og deres kongelige dialektservice. Nu var det ikke så længe før det slutter helt herinde, men der er selvfølgelig endnu et punkt, og det er, at regentparret dronning Margrethe og prins Henrik her defilerer forbi de optrædende kunstnere, som står lined op nede i foyeren, der hvor det hele startede tidligere på aftenen. Vi kan se, at dronningen lige hilser på alle de gæster, der har været her i koncertsalen her til aften. Og så går hun altså ud, får sit overtøj, kommer videre herned i foyeren og forlader koncerthuset. Og vi er her naturligvis helt indtil dronningen er taget afsted. Det var en stemningsfuld aften, Anna, må man sige. Det må jeg sige, og det er jo dejligt at opleve, at dronningen jo med stor fornøjelse genkender en del af de optrædende. Og hun har en stor kærlighed, tror jeg, blandt andet til netop Søren Østergaard, men også til mange af de andre, det ikke for at fremhæve ham. Dronningen er jo glad for humor og synes, det er skægt med den måde at lege med ord og lege med ting i det hele taget. Så, ja. Det var jo aftenens klart mest besynderlige indslag, så det er jo fair nok, at det hæftede sig lidt med de to danske koteletter, hvor den ene var paneret, og derfor ikke hørte så godt. Jeg tror også, der skal lidt forklaring til det til svenske og norske regentpar bagefter her. Ja, de så ud til at morre sig ret godt undervejs. Præcis. Men som sagt, alle gæsterne bliver jo inde i salen, indtil dronningen er kommet ud, for det er jo klart dronningen ud her, og så 1.500 mennesker, der gerne vil hilse på her i foyeren. Det er en vanskelig opgave, så derfor venter de inde i salen, indtil dronningen er kommet godt afsted. Dronningen, som jo skal herfra og nå at hvile lidt, der er et nyt program i morgen. Det vender vi tilbage til her. Lille smule senere, lige før vi lukker helt af, men... Ja, det er lige præcis, hvad vi gør. Vi venter jo altså som sagt på, at regentparret, kronprinsparret, skal komme herned i foyeren, og så skal gå videre ned til udgangen. Vi kan se der netop hernede ved udgangen, at alle de kunstnere, der har været med på scenen her i aften, står klar til at hilse på dronningen. Og det er vel så også en hilsen fra regenten. Tak for nu, Anna. Ja, det vil være mærkeligt andet, vil jeg sige. Men jeg synes det også, det er rigtigt, at man takker for en fin aften. En fin underholdende aften. Og jeg tror også, kunstnerne synes, det er hyggeligt. Og en ting er, de synes, det er hyggeligt at optræde. Måske nogen har været nervøse for det, men det er måske også meget dejligt at få lov til at trykke dronningen i hånden. Han skal lige have et billede med hjem til samlingen. Det, som han har optrædt sammen med. Det kan man sørme ikke fortænke ham i, vil jeg sige. Det kan man ikke fortænke sig. Jamen, vi har jo nu også været flittige til at tage et par billeder heroppe, må jeg indrømme. Det har jo været en lidt speciel transmission. Ja, og der er mange af dem, der ikke bliver lagt ud på DR.dk, vil jeg så lige sige på vores hjemmeside. For eksempel får du pausebillederne. En af poolfotograferne tager til et billede, hvor han taler med os, Eddie. Det er smart. Ja. Men altså, som sagt, jo alle de medvirkende fra showet her i aften, der jo altså repræsenterede alle de 4 årtier, dronningen har regeret. Står klar til her at hilse på regentparret, når de går forbi, og hvis det skal gives hånd, så må vi håbe, at Søren Østergaard har vasket hænder, siden han har stået og leget med koteletterne op på scenen. Præcis. Det har han nok. Det har han nok, garanteret. Der bliver spurgt der til det samme, der nede, kan jeg høre. Der igen. Ja, ja. Han forsikrer, at han har vasket hænder. Den fik også en for sinkadusen, den kotelet, det må man sige. Ja. Ja, den er mør, hvis den bliver stegt. Det tror jeg godt, vi kan regne med. Her i foyeren, hvor vi står, der står en lille delegation nu klar til at tage imod regentparret og kronprinsparret, og de ankommer netop nu her til foyeren. Kan jeg fortælle, at elevatoren er lige kommet hertil, og her kommer regentparret ud. Og her er altså regentparret og kronprinsparret på vej ned ad trappen her i den store foyer, som gudskelov er lidt tom, kan man vel godt sige. Så er vejen lidt lettere, end vi så den var under kuren, hvor der var ganske meget trængsel heroppe. Og her er altså kunstneren, der står klar til at hilse på både regentparret og kronprinsparret, inden de tager afsted her fra koncerthuset. Og det betyder jo altså samtidig, at et festprogram, der startede klokken 9 i morges med besøg i formiddags i Roskilde,
med modtagelse efter guldkørsel gennem København på Københavns Rådhus. Afslutte med det her gala, med det her show i DR's koncerthus. Nu nærmer sig sin afslutning, før der er en ny festdag, altså i morgen. Og som vi også skriver ganske rigtigt her på skærmen, så kan man gense alle højdepunkterne fra dagens begivenheder på vores hjemmeside dr.dk. Godnat. Og her hilser altså dronningen på de kunstnere, der netop har optrådt. Det var jo en helt stribe af kunstnere, der skulle repræsentere de fire årtier, dronningen har regeret, der altså har været samlet på scenen her i aften. Og en bred blanding, må man sige, alt fra solodansere over komikere, kan vi vel godt sige, til popmusikere. Og her er dronningen på Rasmus Lybert, grønlandske sanger, og her til sidst på her på Sanne Salomonsen. På sangerinden, der så smukt sang fra Lord of the Rings og på Anne Linnet. Færøske tegtur. Og Safri Due står her til sidst og hilser altså på regentpar. Uden kaffeautomat. Uden kaffeautomat. Vi så den netop spille på kaffeautomat i pausen, men den var ikke med inde på scenen. Jeg lagde til gengæld mærke til, at de var vældig gode til at få folk helt op at stå og klappe og sætte ordentligt fod i salen inden, eller da andet akt skulle til i gang. Og som man kan høre, så er der god stemning til det sidste. Det er en dejlig dag. Men det har også, eller jeg vil ikke sige ikke noget men det har også været en lang dag. Vi hilste første gang på både regentparret og kronprinsparret i morges omkring klokken lidt over 9, da de tog afsted fra Amalienborg og tog afsted til Roskilde, hvor begivenhederne jo altså begyndte i morges. Og så hilser de også lige på Ditte Hansen og Nikolaj Koppel, værterne inden fra koncerthusets scene. Det lyder til, at dronningen er tilfreds med det arrangement, der i hvert fald har været her til aften. Jeg tror, at dronningen har været så ganske forrigt. Nu sidder vi. Kommer så den svenske og den norske kongepar, og skal sikkert også tale aften igennem, tror jeg. Og her forlader altså regentparret, kronprinsparret og den allernærmeste familie DR's koncerthus og rykker udenfor. Kronprinsparret når også lige at hilse på Nikolaj Koppel og Ditte Hansen, inden de rykker videre ud til de ventende kronebiler udenfor. Og det skal de til, fordi nu begynder nemlig det øvrige publikum at komme ned. Og bevæger sig ind med hovedet, om de bliver stoppet hen ved hovedtrappen. Vi skal lige have de kongelige væk først, før de bliver sluppet fri. Og kan komme hjem. Mange af dem skal jo også givetvis være med i morgen. Præcis. Fra den svenske konge, der takker. Og med de her billeder af De svenske kongelige, som også siger farvel og tak for en dejlig koncert her i DR's koncerthus, så begynder vi at runde af for alvor og sige tak, fordi I så med og fulgte programmet her hele aften igennem fra DR's koncerthus, hvor vi har sendt hele dagen. Det må man sige, fra klokken 9 i morges, og vi er her igen i morgen fra klokken 9.55. Dronningen skal i statsrådet klokken 10 modtage en gave fra regeringen. Og derfra ruller så en helt ny festdag med folkefest på Amalienborg Slotsplads, og det slutter med galatafel på Christiansborg Slot. Vi er med hele vejen. Vi glæder os til at være med på og sige velkommen ombord på DR1. Gensyn i morgen.